Det er fantastisk, sagt med et ord. Mit navn er Frederik Bernhoft. Jeg arbejder hos Keepit, og jeg sidder som sales executive. Jeg startede som almindelig sales associate, sad med vores helt små kunder. Senere er jeg blevet senior sales, hvor jeg har fået mere ansvar. Mere ansvar for min egen pipeline, og nu sidder jeg så som sales executive i vores core markets afdeling. Så her sidder jeg med vores største kunder og driver størstedelen af salget. Hvad er det bedste ved at arbejde i et scale-up? Det er helt sikkert muligheden for egen læring. Muligheden for at være med til at vækste virksomheden. Være en del af noget, som du skaber sammen. Du har mulighed for at ytre dig og komme med idéer til at strukturere det, til at sætte processer ind, som du måske mener er smart, og som forhåbentlig kan være med til at gøre arbejdspladsen endnu bedre, end den i forvejen er. Det er sjovt, og det er anderledes i forhold til, hvad jeg tidligere har prøvet. Du sidder med en masse folk med mange kompetencer, og alle har ligesom den samme fælles vision for at vækste virksomheden. Og vores er jo at være førende inden for cloud backup. Og vi har en god løsning, hvilket vil sige, at det er egentlig os selv, der sætter grænser for, hvor vi kan nå hen. Der er frie tøjler under ansvar selvfølgelig, og der er mulighed for at udvikle sig. Hvordan er det at arbejde i Keepit? Det er fantastisk, sagt med et ord. Det er fedt, fordi det er en spændende virksomhed, et godt produkt. Det er en virksomhed, hvor der er mange muligheder. Mange muligheder for at lære sig selv bedre at kende, samtidig vokse med virksomheden. Det er en virksomhed, hvor at tilgangen er professionel, men hvor at organisationen samtidig er flad, forstået på den måde, at alle døre er åbne, så vi har mulighed for at snakke idéer med vores chefer, vores den øverste leder, vores ejer, og det er super fedt, at man bliver lyttet til. Nødvendigvis ikke fordi, at alle idéer bliver taget ind, men at man bliver i hvert fald taget seriøst. Der er en anden tilgang til tingene. Der er mere et hunter-instinkt i forhold til, at vi alle sammen igen har den fælles vision og det mål om at vækste og ligesom blive nummer et, hvis man kan sige det sådan, ikke?